Velkommen til Copenhagen Natural Fertility, en naturlig fertilitetsklinik i København. Jeg hedder Vanessa Hudson, og det er mig, som er behandler i klinikken. Jeg er uddannet inden for zoneterapi, akupunktur, postologi og healing. Og jeg har 16 års erfaring med at hjælpe enlige og par med at blive gravid. Hos mig får du en integreret behandlingsforløb, hvor jeg kombinerer naturlige behandlingsmetoder, som øger dine chancer for at blive gravid. Du er velkommen hos mig, hvis du gerne vil blive gravid på naturlig vis, eller hvis du er ved at opstarte eller er i gang med medicinsk fertilitetsbehandling. Hvis du har nogle spørgsmål, så er du velkommen til at ringe eller skrive til mig. Og hvis du ved allerede, at du gerne vil starte hos mig, så kan du gå ind på min online booking og bestille din første tid. Jeg glæder mig rigtig meget til at hjælpe dig at opnå din drøm om at blive forælder.